Hej og velkommen til den her video på vores kanal. Halløj. Og i dag der skal vi spille noget Skywars. Og det er første video herinde på vores kanal, så det bliver spændende. Skal vi tage time eller solo? Vi tager time. Så ses vi i en time. Så er vi kommet ind i et game, og Markus, vi tager sammen. Hvis der er, I gerne vil, hvis I har nogle fede skin, I synes vi skal have på, så skal I komme. I kan godt se, Har du at det fundet- er ikke særligt. Ja. Ja, jeg dropper lige til dig. Okay. Hvad er armor? Ja, det er svært. Så Det kan jeg se. laver vi russeren. Og så kom med. De er skrevet for deres ø. Så glemmer jeg håb. Mig til. Det gik stærkt med det. Og selvfølgelig er Ja. det sådan Han kommer. Du sidder over. fuck. Nå. Det er ikke så godt. Men så ses vi i næste lobby. Næste game, og Du holder bare vagt. ja. Det er Jonas. Jeg går lige med. Der er svær at bue og sådan noget Så hernede. læg det lige ind igen. Jeg ligger det. Var der Jeg ligger svær Iron Chest ind, der er bedst med bue. Okay, værsgo. Åh shit. Værsgo, der ligger armor herinde. Hvor har du armor til mig? Nice. Ui! Der er nogen. Så kom der hjælp. What? Nå, jeg døde, men Ses i næste game. næste game, og I må tjekke bagen. nej, jeg fik det er Giv fedt. mig den. Alt de giver for en chestplate. Det siger jeg aldrig nogensinde. Og jeg har bue. Kom så. Russer. Lucian. Ikke ned. Fik du begge to? Ja, roligt. Markus, der er en på øen, Ja, jeg faldt ned. Rip. Der var en af dem, der faldt ned, heldigvis. Nå, så må vi lige se Markus. Vi må lige finde ham en gang. Hvor fandt du hende? Kokain og kælling. Der var Markus. Nej. Vi ses ind i næste game. Så er vi inde i næste game, og Ja. det er ikke gået så godt indtil nu. Vi har været fucking ringe, altså. Chestplate. Hey. Shit, han skulle... Hvad har du? Mine er bedre. Jeg har en ekstra gammel til her, hvis det Markus. Nej. Pis. Så er
game, og Det er nok sidste game. ja, det kan godt være, at vi tager et til, men vi kan ikke løbe noget. Nej. RIP, jeg røg ud allerede til at starte med. Udover. Jeg røg ud over. Jeg ved ikke, hvordan det kunne ske. Nå. Hvad? Hvordan skal ske? Så er det bare med at give til mig. Ikke sådan rigtig medspil. Markus, du kommer ind. Det kunne du godt have sagt. Nå, det blev så ikke sidste game. Vi tager et til. Vi Det ses. er det næste. Så er vi inde i næste lobby, og det her, det bliver sidste game. Og så efter gamet ses vi lige ind i lobbyen. Ui, jeg fik en diamond her. Nej, bare behold. Jeg har en enchanted diamond sværd. Ja, og det er endda, det er endda sharpness 1. Ja, så. Det ligger et. Det ligger der. Dernede. Og RIP. Hvordan du han? What? Nå, vi ses inde i lobbyen. Så vil vi sige tak, fordi I så med i den her video. Husk like og subscribe. Hvis I vil se flere af de her videoer. Og ja. Og husk at finde skin til os, hvis der er. Men vi ses. Hej.